Goddag, folkens. I dag har været en rigtig, rigtig lang og hård dag. Vi stod rigtig tidligt op. Stod op 4:30, og så skulle vi ud i lufthavnen klokken 5:30. Og så fløj vi til Istanbul, hvor vi så hoppede på et nyt fly. Og så kom vi så herover til Tyrkiet i dag på et hotel. Der er ikke mange af noget, lad mig sige det sådan. Og jeg bor sammen med ham, jeg allerhelst vil bo sammen med, Andrew Jules her, for at være helt ærlig. Faciliteterne er fremragende, rigtig gode baner, gode værelser og god mad og sådan noget, så der mangler ikke noget. Og så vil jeg lige afslutningsvis sige, at mit hold det endte med at vinde med +4 til interval i dag. Yep, det er det, jeg har i dag. Ha' en god dag. Jeg startede morgentræning med at med at give Malte fra U19-holdet en varm velkomst i Superliga-truppen med en GD-tunnel i opvarmningsspillet. Jeg håber, at det er noget, han selv vil glemme. Hold op min kanal. Den anden højdepunkt er, at mit hold igen vandt i interval. Så jeg er faktisk ubesejret på den her tur indtil videre. Håber også, at det vil fortsætte i morgen. Vi spiller til vores træningskamp mod, jeg kan ikke lige udtale holdet fra Ukraine, men det er et hold fra den bedste række i Ukraine, så de skal nok være rigtig gode. Ja, ellers er der ikke sket rigtig noget udover træningen, så har det bare været ren afslapning. Jeg har lige set videoen igen. Den forrige, jeg lavede fra dag 3, og der så jeg, at min arm den så mega mærkelig ud, brun og hvid. Sådan ser den ikke ud i virkeligheden, bare så folk ved den, ikke? Det ved Nicky også, den gør. Godnat. Lige stået op. Rigtig, rigtig træt. Men det er jo, jeg vil egentlig også forvente, når man er ved at komme lidt op i årene, og karrieren den lakker. Den lager mod sin ende, så får man sgu nogle skavanker her, hist det her. Vi vandt i går 2-1. I en kamp, der blev præget af meget, meget defensivt spil fra det ukrainske hold side. De stod rigtig, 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 rigtig langt tilbage i banen. Der var bare næsten ikke noget, næsten ikke noget rum at spille i. Men vi formåede alligevel at få dem op og score to gange, og vinder 2-1. I en kamp, der ikke var det var okay spil, synes jeg, men det var ikke helt op om 100%. Men presspillet blev fungeret til gengæld rigtig godt, så det er i hvert fald positivt. Andrew, han spillede også rigtig godt i går. Det gjorde han ikke. Ja, det gjorde han. Ciao.